Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men nu vil jeg prøve at se, hvem af mig eller mor, der kan tage en saltstang og spise den hurtigst muligt. Og så skal vi nå til den færdig, uden at skylle mund. Og så skal vi vise tungen bagefter. Den, der vinder, får et shot. Og jeg stemmer på mig. Så hvis vi tæller ned på 3, om et øjeblik. Okay. 1, 2. Okay, en gang til. Den står 1-0. Okay? 1. Okay, vi kan godt blive enige om med min mor. Hun sluger hurtigst. Det kan jeg ikke åbenbart. Mor, hun vandt. Hvis du stemte på hende, så hej.